og velkommen til Rengøringsspecialisterne. Vi vil i dag rigtig gerne forklare jer lidt om den Kärcher Classic støvsuger, som vi har her. Det er en industristøvsuger, som vi rigtig gerne vil anbefale til privatbrug. Fordi den simpelthen er så lille, at den kan være i skabet derhjemme, så den kan bruges dagligt. Jeg vil starte med at vise lidt, hvordan jeg samler den. Den kommer i en kasse, når det er, den bliver leveret. Så den er meget nem at samle. Jeg starter med at putte støvsugerposen i her. Det her det er en stofpose. Man kan også få almindelige poser til den. Og så putter jeg filteret i her. Og den øverste del her. Den er simpelthen så effektiv, det er bare et klik i højre side og et klik i venstre side, så sidder den fint. Så putter jeg slangen på her. Og det er bare lige ind der, så siger det klik. Og da det her det er en industristøvsuger, så kan slangen simpelthen, jeg kan slå knude på den, uden at der sker noget som helst med den. Så vil jeg lige samle røret her. Det er 3 dele, så det er meget nemt at samle. Og så sætter jeg mundstykket på her. Det her det er et komplemundstykke. Det vil sige, at på tæpper, så kan den bruges sådan her. Og når man trykker den her ned, så kan den bruges på glatte flader. Så sætter vi den her på her også. Så vil jeg vise, hvordan sugeevnen er på den her støvsuger. Man klikker på den lille gule knap her, så starter støvsugeren. Når det jeg kører den frem og tilbage i meget lette bevægelser, så er den meget effektiv. Jeg kan vise det sådan her, når jeg holder min hånd over for her, så suger den meget stærkt. Så en lille støvsuger på ikke mere end 3 kilo, som jeg faktisk skal bære her med en hånd, og faktisk med 2 fingre, hvis jeg skulle gøre det sådan, vil I lige se her, så har den faktisk en meget kraftig sugeevne. Den her støvsuger, den kan man købe på vores hjemmeside, som er www.rengøringsspecialisterne.dk. Den koster 649 plus moms, så det vil sige ca. 800 kroner. Der er fri levering på den, så køb i dag og få den leveret i morgen. Rigtig god dag. Hej hej!